Yes, god eftermiddag. God aften, det er mad og færdig lige om et minut. Jeg fik købt tømt hukommelseskortet og lavet 7 mapper og sådan noget. Jeg fik kopieret videoen ud og begyndt at uploade den første og skrevet tekst. Jeg vil uploade nummer 2 af de her 7 her, men jeg kan ikke nå videre nu, fordi lad os spise nu. Jeg må lige lægge dem herop. Så jeg skal prøve noget nyt, så jeg købte sådan nogle små græske kødbønner med noget fyld af fetaost og sådan noget. Til 25 kroner. Altså alt hvad man kan lave mad, varm mad under nærmest 30 kroner, det er jo så åbenbart billigt i dag. Altså en rulle kødboller, ris og karri koster 40 kroner nu, både i Netto og i Irma. Irma lukker jo om jeg er på fredag, så det godt være lige at skulle i Irma på fredag og filme. Sidste tur hjemme, de lukker jo for altid. Så prøv sikkert lige at udgive det samme dag med i hvert fald at lave en video. Jeg skal heller ikke optage en masse lokale kunder, så. Så det ved jeg ikke, om jeg gør. Men så skal jeg også købe noget, jeg kan også bare rende rundt og filme med det der pocketkamera, så hun og sætter mig under og hænger kurer uden at købe noget. Jeg har ikke nogen penge her. Min shopkredit er tom, min kassekredit er tom. Jeg har så taget penge af min opsparing nu, der har så taget snart 5.000 kroner. Så der er altså ikke meget tilbage. Så lad os få en masse af det der saltet tomat på. Så man er nødt til at købe de der transportvogne og Lidl har dem, fordi der er 99 kroner er meget billigt. Det er rigtig, rigtig sagtens koster 300-400 stykker plus fragt, hvis man skal have dem online. Og sådan nogle steder, der sælger sådan noget udstyr til lager. Så man kan sagtens prøve at bruge mange flere. Der er ikke noget af det. Hvis der var 4, så havde jeg nok købt en mere. Jeg har ikke købt 6, så havde jeg nok købt en mere. Eller 2 mere. Jeg har ikke købt mere end 5, højst 5, 4-5 stykker er nok købt. Den er 6, ikke mere. Lad os få de der kødbånder på. Det skal nok smage godt. Så det synes jeg, det er nok sikkert man godt putte til 2 mennesker selvfølgelig. Så jeg tænkte bare proppe den på det andet sådan. Så det skal nok smage godt. Og rører ned i vandet. Nu smider jeg så ikke det nu. Nej, jeg rører hernede. Men det er jeg glad for, at jeg fik købt. Jeg vil lige lave en, når jeg er færdig med at uploade det, jeg vil lige lave en video. Jeg har købt 3 billige. De skal ikke stå der, for det så nu falder over, de skal ind og stå et eller andet sted. Nej, det skal ikke. Jeg gider ikke, fordi jeg har været 4 gange afsted nu. Det var meningen, at jeg skulle slappe af i dag. Klokken er 4 og sådan noget. Min økonomi bliver mega kritisk. Lad os putte en lille smule salt på. Jeg har minus penge og minus over 1000 af min førtidspension de næste 2 måneder. Det har jeg, fordi mit afdrag til mit shopkredit bliver trukket på min lønkonto nu. Jeg gider ikke at ændre tilbage, plus har jeg så også forkortet tiden fra først 24 måneder til 20 måneder, altså betalingsperioder, de der 20.000. Jeg forkortet først fra 24 måneder til 20, og så fra 20 til 18 måneder, tror jeg fik sat den ned på. Så det er lidt over 1.100 afdrag. Det gør jeg, fordi sådan en ekstern harddisk koster snart over 1.000 kroner med fragt.
koster lidt under 1000, og der skal også lige være en 100% til lidt cola og sådan noget, lidt over 100. Altså når jeg køber sådan en ekstern harddisk til 995 eller sådan noget, så må der også gerne lige være lidt over 100 kroner til lidt cola også og sådan noget. Altså hvis der er 1500 kroner tilbage og sådan noget, så kan jeg købe nogle cola. De koster kun 7 kroner stykke, så 10 af dem er jo 70. Jeg kan få 15 og sådan cola her for ja, lidt over 100. Så man lader spise, mens maden er varm. Så jeg skal lige have teksten ind nu. Jeg laver bare et samme tekst på alle, så jeg overgår ikke at også skrive en masse tekst nu. Og lad os spise, fordi det tager mange tager så lang tid, men det er fordi, der er så meget, jeg skal sætte klik på, så tager det jo så mange minutter. Jeg skal sætte klik på 100 forskellige ting. Ja. Så må jeg fortsætte med det nu. Lad os spise. Lad os spise. Men der er ikke noget, der uploader nu. Jeg går i gang med at uploade en mere. Hvad jeg skal spise nu, skal jeg ikke sidde og klikke på den mus. Jeg har så klikket om million gange eller sådan. Og sidde her flere tusind timer og uploade. Det tager flere tusind timer at uploade 32.000 videoer. Altså ikke selv uploadstiden, det har taget 10.000 timer at uploade. Det tager tusindvis af timer at sidde og klikke og skrive og sådan. Det tager mange flere tusind timer at uploade. Gamle dage, da min internetforbindelse var meget langsommere, 4-5 år siden. Ja. Min internetforbindelse var ikke så hurtig i 2018 og 19 og 20. Og 21. Tag over en time og upload 1-4 gigabyte video. Det smager okay, men altså ikke 25 kroner ikke billigt, men kødet er altså ikke billigt mere. Altså nu kød har aldrig været sådan super billigt. Jeg har lige fået sådan noget chili con carne og sådan noget nyt nu. Til 23 kroner. Chili con carne med noget svinekød, så det er også bare koge en masse ris og så lone. Og så hen over en masse ris. Så jeg skal bare bruge sin fantasi lidt, ja. Så det er bare ris med et eller andet ovenpå. Så putter
Jeg vil cykle til Lidl efter billig transportvogn. En lang video på et kvarter. Men lad os nu bare spise, hvor man roder med det. Jeg skal bare lige spise 10 minutter mere. Teksten ind i den tredje der, så er færdig lige lidt. Og lad os bare spise nu, så vi putter den her op lige om et par minutter. Det smager rigtig godt her. Men der er jo nok, der er jo til to mennesker. Det er sagtens dele af de kødboller til to. Og selv at give dem. Jeg kunne bare tage og talt, hvor mange der var, så kunne jeg så lave hælding. Så lavede vi i morgen også. Så er det jo billigt nok, jo, hvis det er 12,5 kroner kød og så noget ris. Klokken også 3:30, så inden jeg er færdig med alt det her, så klokken er over 4:30.